Hej igen. Næste gang så skal vi snakke om den strømning inden for romantikken, der hedder nationalromantikken, og blandt andet se lidt nærmere på fædrelandssangen. Inden det så skal vi kort se på, hvad der gik forud for romantikken. Perioden før romantikken hed oplysningen, som vi kan se her. Oplysningstiden var en periode i Europas historie fra omkring 1690 til omkring 1800. Begrebet oplysning hentyder til, at filosofien og naturvidenskaben udvidede menneskets viden om verden og brugte resultatet til at sætte spørgsmålstegn ved autoriteter som kongemagt og kirke. Det førte blandt andet den franske revolution med sig, hvor befolkningen væltede kongen. I romantikken, som vi ser her, søgte man derfor tilbage til det romantiske, det oprindelige, altså naturen, det skønne. Og i mennesket søgte man tilbage til udgangspunktet, det barnlige, der hvor man reagerer på følelser og umiddelbare indtryk. Det er noget af det, vi også har snakket om i forhold til naturromantikken. Men for at vende tilbage til nationalromantikken, så selvom nationalromantikerne mente, at alt hang sammen i én stor organisme, så var der også nogle romantikere, som mente, at noget hang mere sammen end andet. Blandt andet én nation. En nation med et sammenhængende folk, en kultur, et sprog. Det var nationalromantikerne optaget af. Der var flere grunde til, at man dyrkede nationen og det nationale. Det gik dårligt for Danmark i starten af 1800-tallet. Danmark mistede sin flåde ved Englands bombardement i 1807. Staten går bankerot i 1813, og vi mister Norge i 1814. Og de her tab, de skaber en længsel efter den tid, hvor nationen havde sin storhedstid. Nationalromantikerne, de søger derfor tilbage til Danmarks eget skatkammer for at genfinde nationens identitet og storhed. Det var i denne nationalromantiske periode, at man indsamlede alle de folkeviser og folkeeventyr, vi kender i dag. Og kunstmalerne, de medtog ofte oldtidsminder i deres malerier. I forhold til malerierne, inden for kunsthistorien, så bruger man betegnelsen dansk guldalder, hvor man inden for litteraturhistorien bruger betegnelsen romantikken. Guldalderen er altså betegnelsen for en tid, hvor nationen blomstrer eller stråler af guld, altså nationens storhedstid. De danske guldalderkunstnere var optaget af det kendte og det nære. Det vigtigste for dem var i den sammenhæng nationen, som vi ser her i forhold til Dannebrog, så er det familien, som vi ser her, og så var det naturen, som vi ser her. Motiverne, dem hentede de fra dagligdagen og familien eller landskaber med marker og skove. Men hvis vi lige skal gå tilbage til litteraturen, så var to af de helt store kanoner i romantikken, altså herren her, H.C. Andersen, som vel egentlig ikke behøves en præsentation. Han blev født i starten af 1800-tallet i Odense, blev 70 år gammel. Hans værker er oversat til 125 sprog, og I kender ham alle sammen. En anden var Adam Oehlenschläger, som vi ser her. Og han blev altså også 70 år gammel. Han blev født lidt før H.C. Andersen, men han introducerede romantikken i Danmark. Og på hans tid, der var han en decideret digterkonge. Han skrev Guldhornene, som vi også kommer til at se lidt nærmere på i det her forløb. Og så er, kan man sige, Oehlenschlägergade i København er jo opkaldt efter ham her. Så han var også en af de helt store på den tid.